Action. Inhuman potential. Every drop is distilled from the most powerful plants. I call it Compound 7. Inhuman potential. I call it Compound 7. Skal jeg noget af det? Nej. Fuck det. Pairs at a cellular level. Var det rigtigt? Wow! Something like a placebo tab, in a way. That fucked it up. Luk den mere. Stop the camera! Stop the camera! Hello, my name is Selfie. Hello, my name is Talbot Grimes. I'm gonna show you how to create salt/cocaine. Let's go. Hello, my name is Junius, and I'm his assistant. New job. Testing him. Lyset er fucking godt lige nu, Nora. Ikke ødelægge det. Det var meget ødelæggende. Nora, du skal ikke ødelægge det nu. New job. Testing a prototype serum all by yourself. And I can actually sort of relate. Sorry. I recall it very well. You were flabbergasted by my work. And you were a bit of a prick as well. So were you. And you still are. Det var sur. Action. Så måske min negl, ikke? Nej, der kommer ikke... Det er så svært. Anders. Okay, det er fint. Så har vi noget andet. Yes. Det er en scary location, vi har her. Her på Mosel Fort. Så vi optager bare nu. Bare prøv. Jeg drypper med et eller andet. Så skulle jeg lægge telefonen. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg fik lige noget i nakken. Jeg ved ikke, hvad det var. Jeg fik det også før. Ja, jeg fik noget i øjet. Jeg ved ikke lige. Ja, så det er mærkeligt. Nora, du får lige en lille besked her, mens du editor. Hvad hedder det? Du ligner min far. Jeg må sige lidt højere. Action! Action! Nice! Action! Hvorfor er du så hæst? Kan du løbe? Det var fucking mærkeligt, det ved jeg ikke, hvorfor jeg gjorde. Nothing! They were in the way! Our way! I can see it in your eyes! It's a wicked serum of yours! It's not wicked! You just cannot understand the possibilities that lie within my work! Junius had the same eyes as you do now! And his wife died from nothing! Died? How have you stooped so low, Dallin? Is it that pitiable? You cold-blooded murderer! You killed two and so did Julius and Mary! Nej, hun hedder fucking Lisa! Holy shit, det... Det var sådan, jeg kan lige prøve igen, fordi at... det var sådan en anime. Ja, det var sådan en anime. Det var sådan meget hurtigt. Ja, det er hurtigt. Men jeg tænkte, det skal ikke være langsomt, når det er skudt i fucking nakken. I Henrik Hansen. Ja. Så skal faktisk lige... I'm going to kill the next person I fucking see, I swear to God! Sometimes I wonder what's going through your head. You're biological... Fuck, det er fucking meget fucking svært at... Personisk kan vi måske lige... Kan man se dem? Ja, det kan man nok godt, ja. Kan I lige rykke lidt mere på den anden side bare? Altså bare lige ikke snakke særlig højt. Så snakker I bare lige så højt. Kan I bare ikke sige noget? Jeg var så confused. Så lige... Ja, vent lige. I've been alive for the past 8 years. But despite that... Nej, jeg sagde det for despite... I've been alive for the past 8 years. And despite that, I feel more dead
Den her. Nej, more dead than ever. Er det han siger? Fuck, jeg sagde det rigtigt! If we can get enough evidence. Bare lige. Hvor tæt går vi? Action. Hvorfor begynder jeg? Jeg ved ikke, hvorfor jeg begynder at grine. Der kommer... They call it the bleep. They call it the bleep. Action. Actually, did that fog have tentacles? Tentacles? We're not trying to film a hentai here. Take it. Action. Nej, det kan jeg ikke. Wow. That's amazing. Ej, du glemte den der først. So right now, what I need is for you to climb down out of my ass. Ja, sådan der, godt. Action! Come on, bro. nej. Okay, jeg lader sådan. Come on, bro. Halvgraven er dækket af is. Ej, det ser så fucking fedt ud. Nogle gange glemmer jeg det i Danmark. Det her sted ser virkelig fedt. Altså, det er sådan det flotteste sted, du kan finde. Ja. Ej, det er godt fraklip. Jeg faldt just der, så jeg faldt ned på dig. I tog mig ud. Ej, sorry. What the fuck? Mikrofonen var helt ned. What did you do to him? Jeg synes, du rappede, da du sagde det. What did you do to him? What did you do to him? Mumble rap. What did you do to him? What did you do to him? Okay, sorry. Jeg kan også godt føle, det var lidt... Du svejer så meget, det er helt sindssygt. Okay. Jeg prøver... What did you do to him? Det er da præcis den samme som sidste. What did you do? What did you do? What did you do? Er den lukket? Er den lukket? Må jeg se? Hvordan er det at arbejde som freelance kameramand? Er det hårdt? Er det hårdt for arme og ben? Og... Hvad? Jeg har meget erfaring. Du har meget erfaring, ja. Hvor mange år er det, du arbejder med det her? Jeg er jo ikke så gammel, så det er kun 15. Nej, ja, men jeg kan se tydeligt, du må være studerende, eller? Ja. Ja, nej. Jeg synes, det er flot klaret. Nej, jeg er kun i farerne, men jeg ligner en på 26 nu. Ja. Jeg ligger en optagelse. Sorry. I skal gå. Hvor fanden? Ej, jeg vil det være. Så går han kraftigt væk. Action. Ej, fuck, nu glemte jeg, hvad jeg skulle sige. Ja. Så vi bare lige har lidt. Of course. Yeah. Of course. Of course! Ja, jeg ved det ikke. Mere godt dog lige. Super. Er I klar? Ja. Okay. Okay. Good afternoon, Mr. Clark. Jeg ved ikke, om jeg gør det for tidligt eller Nej, for sent. nej. Eller... Ja, måske lidt, ja. Mr. Vandemir. Kan du prøve at være endnu Ja, jeg skulle også lige til at sige, at jeg lukker overhovedet igen. Nej. Jeg ved ikke, hvor jeg skal kigge hen, You're simply just too stupid to see anything at all! And don't you fucking dare name my... Oh, come on,